A Good Sale er tilbage efter sommerferien. Vores hjemmeside har fået nyt design, og der er videoklip af alle produkter. Der er fri fragt ved alle køb over 500 kroner. Lige nu kan du spare en hel masse penge på Barund Copenhagen sko, støvler og sandaler. Eksempelvis denne model Anna i suede og med snøre. Du sparer 45%. Klik dig ind på agoodsale.dk og se alle tilbudene. Til herrerne er der G-Shock ure, en masse forskellige fede modeller og en masse funktionalitet. Klik dig ind på agoodsale.dk og se alle de forskellige modeller. Til pigerne er der de populære Baby G-ure. Der er en masse forskellige farver og modeller. Vi ses på agoodsale.dk.